Vi ved ikke alt. Vi kender ikke alle svarene. Vi kan ikke løse alle problemer. I lang tid har vi stræbt efter det komplette, det færdige værk. Vi har bildt os selv ind, at vi kan forudsige behov, forudsige udfordringer, forudsige verden. Vi har bygget til i morgen, uden at vide hvordan. I en kompleks verden findes der ingen nemme svar og hurtige løsninger. Verden er i rivende udvikling, og det eneste vi ved om fremtiden, om dagen i morgen, er at vi intet ved. Vi må forholde os beskeden til fremtiden og vores projekter i den. Vi må bygge til udskiftning, til genbrug, til fleksibilitet. Vi må bygge til nutiden. Vi må vende tilbage til vores projekter igen og igen. Vi må klippe ideen om det røde indvielsesbånd over. En bygning er ikke færdig, når den tages i brug. En uforudsigelig fremtid med uforudsigelige behov kan ikke bygges ind i en bygning i dag, nu og her. Den eneste løsning er at bygge til tilpasning. Tilpasning må indarbejdes som en mulighed i alle dele af projektet. I konstruktionen, både den bærende og den fleksible, i æstetikken og i anvendelsen af bygningen. At gøre plads til tilpasning er en accept af uvidenhed, en accept af mangelfuldhed og en accept af os selv som mennesker. Ingen bygninger skal kunne alt, men alle bygninger skal kunne laves om. Den gamle misforståelse af tid skal erstattes af en ny bevidsthed om tid. Tid er den præmis, som vores bygninger skal bygges efter. Tid er aksen, som vores bygninger skal arbejde på og ad. Vi må bygge midlertidigt, fleksibelt og foranderligt. Vi må bygge en proces og ikke et resultat. Aldrig færdig, altid relevant. Plænen er død. Det er manifestet i sin traditionelle form i øvrigt også. De skal begge nytænkes. Genopleves. Arkitekter er i en position, hvor de kan definere rummene omkring sig. Vi, som arkitekter, har forholdt os doven til udformningen af det grønne. Hvad skal der gøres ved de tomme plæner, og hvad kan gøre det grønne værdifuldt? Bør arkitekten se på individets definitioner? Bruge dem som et værktøj i sin kunst? Inkludere massen, også dem, der ikke sidder rundt om bygherrenes borde, og træde ned fra den selvopsatte pedestal? Vi træder på det grønne tæppe hver dag. Nogle gange må vi ikke træde på det. Vi rammer det ind med blomster, plejer og passer det som vores egen frisyre. Placerer bygninger midt i det. Byens fylde mellem det, vi bruger og passerer. En grøn udgave af den asfalterede parkeringsplads tom. Ingen elsker den, ingen hader den. Hvad skal der til for, at byens grønne lommer bliver aktiv frem for passiv natur? Det er på tide, at vi genoplever plænen, der for længst blev dræbt. Vi giver den en ny mening. En dynamisk mening. En mening, der kan passe til dig og mig. En mening, du selv skaber. Det, der bringer ro i det grønne. Det, der giver energi i det grønne. Det, der er grunden til, at vi har brug for det grønne. Det bestemmer du. Hvilken natur vil du se? Hvordan er naturen bedst? Skal plænen være tom og flad? Hvad er natur for dig? Tid. Det er tid til forandring. En ny tid. Tid til at genoverveje vores traditioner, lære af tiden, datid, nutid, fremtid. Tid til at diskutere samfundets narrativer. Tid til forhandling. Tid til proces. Tid har magt. Tid til relationer. Tid til mennesker. At forstå de mange menneskelige nuancer kræver tid. Tid til omsorg. Tid til ansvar. Tid til inddragelse. Tid til at lytte. Tid til at tænke. Tid til at se. Tag sig tid til fordybelse. Tid til stilhed. Giv hinanden tid.
Giv processen tid. Tid til samarbejde. Tid til samtale. Midlertidighed. Tidsløshed. At bygge tager tid. Kort tid. Lang tid. Der bruges for meget tid på markedsføring. Tid på forskyndelse. Nutidens trends. Fremtidens. Det er tid til at give slip på kontrollen. Huske, at verden forandres over tid. Følgetiden. Bindingstid. Reaktionstid. Projekter har brug for tid. Mennesker har brug for tid. Mennesker har brug for tid til at forstå hinanden. Tid til at se de eksisterende kvaliteter. Det er tid til forandring. En ny tid. Byen ændrer sig i takt med samfundet og dets idealer. Det her er ikke præcise optegninger af Høje-Taastrups byudvikling, men det illustrerer, hvordan byen er dannet i klynger. En medarbejder fra Høje-Taastrup Kommune udtaler sig om at gå rundt i byen. Det er lidt ligesom lag på lag, der er kommet til, ligesom tidslummer, man går igennem. Hvert lag er udtryk for en tids idealer. Og når nu vi ved, at samfundsidealerne ændrer sig, hvordan sikrer vi så, at vi i fremtiden bygger for mennesker frem for idealer? Vi bliver nødt til at ændre den måde, vi arbejder med arkitektur i dag. Vi skal bryde ud af ekkokammeret, komme ned på jorden og ud i verden. Vi skal opsøge og udnytte den lokale intelligens, som skal til for at bygge bro over den kløft, der er mellem arkitekt og bruger. Det kan vi gøre ved at tage fat i os selv og de forestillinger, vi har om verden som arkitekter. Vi skal forstå, at de ikke er almindeligt gældende. Vi skal bryde muren ned indefra. Vi skal udfordre de organiserende strukturer, som sætter rammerne for, hvordan vi kan skabe arkitektur. Vi skal udfordre prioriteringen af ressourcer, så inklusionen fylder mere i processen. Det er ikke vores rolle at definere det gode liv, men derimod at skabe rammerne for det. Vi skal omfavne alle opfattelser af det gode liv og inkludere dem i en arkitektur, der lader sig forme af brugeren, så arkitekturen afspejler livets diversitet. For med inklusion af flere aktører kan arkitekturen komme den større almenhed til gode. Det er her, at arkitekturen bliver vedkommende for alle.
Modernismen befrugtede mange af 70'ernes almene boliger. Som et foster skabt af kærlighed blev ideen om det gode samfund og sammenhold undfanget. Dette barn af modernismens store idealer kom til verden med ønsket om lys og om plads, om storhed og om fællesskab. Konstrueret af præfabrikerede bygningselementer som X- og Y-kromosomer, opbyggedes det til den helhed, som blev barnet Gade Havegård. Som helt ung var barnet topatlet. De ekstra kvadratmeter, sanitære forhold og ikke mindst de grønne områder tog sig godt ud i samtidens kontekst. Livet lå for barnets fødder. Som tiden gik, lærte omverdenen det unge menneske at kende. Små skavanker. Skavanker, som den unge troede var en præmis for livet, blev mennesket og det samtid nu opmærksom på. Det snart voksne menneske så sine egne problemer, da det blev sat i relief til omverdenen. Dysfunktionalitet og sygdom manifesterede sig, og den voksne led nu mere og mere under det. Den lukkede enklavestruktur, der var tiltænkt tryghed og lokalmiljø, stod nu tilbage som en ekskluderende faktor. Selvom årene pulserede, begyndte mennesket at lide af iltmangel. Cirkulationen havde fatale fejl. Selvom ilten var til stede i hovedpulsåren, førtes den ikke hele vejen igennem arterierne og ud til de fjerneste kapillærer. Mennesket svækkedes. Vejene ligger døde hen og befærdes sjældent af folk, der ikke har et ærne. Udenom vokser verden videre, men gennem menneskets skelet er der stille. Pulsen banker svagt igennem de udsultede år. Nu er det tid til at tage et langt, dybt åndedrag. عاوزين الدم يجري في الدورة الدموية ويتحرك بحرية. عاوزين الشوارع تضخ طاقة الحياة والابتكار. عاوزين نرجع للبداية ونخلق أفكار جديدة عشان مستقبل المدينة. Hvis blodet ikke flyder frit, rådner lemmerne.